Her bliver man meget en voyeur, ja, meget. Til det liv, der kommer til at foregå hernede. Det tror jeg også bliver en del af oplevelsen. Selvom vi er den samme person, så er vi vel, kan man sige, vi er fem forskellige, måske tidspunkter i hendes liv, eller i hvert fald fem forskellige følelser. Ja, forskellige følelser, ikke? Vi viser forskellige stadier, ja, af et sorgforløb. Ja. Ja, og forskellige sindstemninger, ja, man har i det. Altså, jeg har sådan lidt billede af, at hvis nu man kunne åbne menneskets hjerne, så er der jo forskellige ting, der kører rundt på én gang derinde, ikke? Selvom man tænker på, at man har mistet en eller anden, så kan man godt samtidig have forskellige nuancer i, hvordan man føler det tab. Sådan, ja, er det. Ja, det er, ja, og så synes jeg også, at det der er det spændende også, det er jo, om vi kan få de to kunstarter, tre kunstarter, til at gå op i en højere enhed, så det giver total mening, at denne her historie selvfølgelig kræver både noget opera og noget chanson og noget tale, og så man hører det som en stor historie, der hænger sammen. Det synes jeg er enormt inspirerende og udfordrende. Og det er det jo også for os som sanger, at skulle have talt replikker. Det er vi jo heller ikke vant til. Så der er det meget godt at have en erfaren og dygtig skuespiller, der kan vejlede os undervejs. Så sætter vi hinanden. Ja. Og det centrale stykke, eller nøglestykket, som jeg tror, Philip er blevet inspireret af, det er den sang, der hedder Ich grolle nicht. Som er en enormt rørende sang. Altså, jeg hørte den for første gang i dag under prøverne, hvor I sang den. Jeg må indrømme, jeg brød fuldstændig sammen. Det er simpelthen så smuk en sang. Her bliver man meget en voyeur, ja, meget. Til det liv, der kommer til at foregå hernede. Det tror jeg også bliver en del af oplevelsen. Også fordi man kommer til at sidde i de her bokse, så man sidder alene og oplever den her kvinde helt på egen hånd. Og måske kan mærke hendes ensomhed også. Ikke? Det er i hvert fald også tanken bag den her måde, det er bygget op på. Det er så den lille gevinst, vi har fået ved corona også. Ja. De forholdsregler, men det tror jeg faktisk bliver noget ekstra for oplevelsen af forestillingen.